Hvor de sagde det er lidt skævt der. Jamen, du kan jo sagtens tage billeder med det lyserøde. Nej. Nå. So how you doing today? Hej, for jeg bor her. Backing up something? Jeg tror lige, hvor det drømmer længe. Så det er værd at rykke ud. Godt, mor, giv den gas. Jeg fik værd, jeg blev rød. Tror du, han har opdaget det også? Skal du have et flag, far? Nå, de tager dem ned nu. Ja, Ja, det er rød nu. ja. Det gør vi ikke for Det gør vi ikke for Sønægger. Yeah, I'm going now. Filmer du? Ja. Jeg skal bare lige have min hue ned. Liz! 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 Ej, hvor er det flot. Det går langsomt, men det er der da. Det var Christian, der stod lige der. En af dem er det jo. Ja, det ligner sådan små måger på et ski. Hold det er lidt op til nu. Nå. Jeg kan ikke få det ud nu. Nu drøber det bare på mit ærme. Tror du, det er Christian, en af det, Det er Christian, der står med hænderne i lommen. Det er ham, der står lige der, er det ikke? Nå, Det er ham, der tager hovedet den anden vej. er det ham? Ja. Skal vi zoome ind på ham? Ja, det kan jeg sikkert. Hvis det er ham. Eller også er han oppe at arbejde. Han er da sikkert oppe at arbejde. Jeg er ikke skide klar. Hvor? Jeg er ikke skide klar. Sådan og sover. Ja, der står med hænderne i lommen. Det kan godt være, at de her ikke bliver tro mere, men Nej, men de var da søde, så længe de var. om nu må det gå i stå, måske, så bliver det godt. Ja, det tror jeg også, vi kan. Men vi har fået skibet med. Prøv at se, hvor flot det er. Undskyld. Og man slog det glas. Ja, der stod slog det glas. Hvad betyder det? Jeg synes, at det går meget svært. Jakob, han står lidt over det hele, ikke? En høj en, ja. Så skal han ikke falde ned, og bare ved Fibi. Ja. Nu sejler de væk fra os igen. Nå, de laver måske en parallelparkering. Det er en trepunktsvælling, og så... Ja. Oh, yeah.